Velkommen til Team Bygman Jason Watt Racing. Du skal nu ud og køre en omgang med mig på Jyllandsringen, 2,3 km DTC-bane ved Silkeborg. Og jeg er nu allerede oppe i 6. gear, kører lige knap 190 km/t, ned i 4. gear, 3. gear er vi nede i, en dobbelt venstre kombination her, ude på publikums langsiden. Så er vi i 4. gear, så er vi i 5. gear, og så skal vi have den hårde nedbremsning hernede, hvor vi låser baghjulene, kan vi se lidt røg fra konkurrenten. Ind over køben, så er vi i 3. gear, der lader vi den stå rundt i hesteskoskombinationen. Jeg har min højre hånd på bremsen, så jeg kan nå at bremse ved en eventuel baghjulsudskridning. Så skal vi ned i Ford-kombinationen, en meget snæver venstre-højre kombination, hvor det handler om at komme ordentligt rundt her og skifte fra 2. gear til 3. gear mellem de to sving. Ret vanskeligt. Så er vi ude på de nye stykker på Jyllandsringen. Et rimelig hurtigt venstresving her, der nu går ud i et endnu hurtigere venstresving. Jeg gør det, der hedder short shift, der lige deroppe i 5. gear, for at få ro på bilen, når jeg skal rundt i den hurtige venstre kurve. Så skal vi ned i banens aller langsomste sving, 2. gear, og ikke for meget hjulspind på vej ud. Så er vi på vej ind på banens gamle sektion igen. Der er lige et højre sving her, og så banens allervigtigste opløbssving, hvor det handler om at forhåbentlig få nok fart på til at kan udfordre konkurrenterne for enden af langsiden. Igen oppe i 5. gear og 6. gear, og så går det ellers løs, omgang efter omgang.